Vi har her på Randers Realskole altid fokus på, at vores elever har de bedste muligheder for at udvikle sig fagligt, socialt og personligt. Et af vores indsatsområder, det er synet. Vi samarbejder derfor med nogle meget dygtige og kompetente fagpersoner, som hurtigt kan være med til at lave en afklaring på, om der er nogle synsudfordringer, og kan give en guidning til, hvilken indsats der skal være. Ja, I kommer op med den her. Vi skal lige starte på den her maskine. Ved du som forældre, at det kan være en fordel at holde øje med symptomer for dine børn og unge, som hovedpine, som trætte øjne, at de gnider øjnene rigtig meget, at de sidder tæt på computerskærm eller deres mobiltelefoner, at de har svært ved at se tavlen i skolen. Årsagerne kan være langsynethed, det kan være nærsynethed, og så kan det faktisk også være udfordringer med samsynet. Især de nærsynede kan have svært ved at se tavlen. De kan også få udfordringer senere i livet. I kan være med til at forebygge nærsynethed for jeres børn og unge ved, at der er mere udetid 2 timer om dagen, også i weekenderne. Derudover, jamen, så er det mindre skærmtid. De skal også holde afstanden til skærmen på en god afstand, så de ikke sidder for tæt, det vil sige albuen og ned til knoerne. Og så god søvn, det er også med til at forebygge. Så har vi målt det ud, og du ser jo ikke tavlen så godt, så du er jo nærsyn. Har du tænkt over, om du kunne tænke dig briller eller linser? Kontaktlinser. Ja, der kan man jo få nogen, der forebygger nærsynhed. Man kan også få briller, der forebygger. Så det kan vi jo gå i gang med.